Hvordan går det når vi tenker at rus indikasjonen for inngripen, I stedet for rusproblemer? Når det lovlig, så har staten et ansvar for en god utvikling. Når det forbudt, så legger vi skylda på alle problemer for de som bruker og ikke har problemer. Neste taler på lista Lise Rekke fra Gatejuristen I København. Jeg taler dansk. Jeg skal prøve at tale langsomt, så alle forstår. Først sige tak til Arild for at invitere. Tak for det, Arild. Det sådan, at mange her I Norge tror, at vi meget mere liberale I Danmark, og at vi længere fremme narkotikapolitisk. Det ikke rigtigt. Danmark har taget et stort skridt tilbage de sidste mange år, og blevet mere og mere rigid og kontrolorienteret. Set fra den synsvinkel sker der en rigtig positiv udvikling I Norge lige nu. Narkotika farligt. Ekstremsport farligt. Kvinder på krisecentre eksempler på, at ægteskabet farligt. Men at noget farligt ikke et argument for kriminalisering, men som det også sagt, et argument for, at noget bør reguleres på en fornuftig måde. En klog mand, som skal tale efter jeg, Niels Christie, sagde engang, at den farligste brug af narkotika den politiske. Og det har, som flere har sagt, længe været god politik I Skandinavien for politikere at udvise handlekraft og kontrol, når det gælder narkotika. Men som det også sagt, ingen kender konsekvenserne, ingen ved, hvad vi faktisk får ud af de mange ressourcer. Jeg af uddannelse psykolog, og jeg har efterhånden erhvervet mig rigtig meget viden om behandling. Der hersker hos mange, også politikere og også hos kriminologer, en udbredt behandlingsoptimisme. Kontrolpolitikken, politiet de onde, og behandlingssystemet de gode. Og sådan kan behandlingssystemet godt lide at se på sig selv, at vi de gode. Vi frelser de stakkels narkotikabrugere fra de onde politifolk. Interessant nok der meget få behandlere, som I udgangspunktet kritiske over for den nuværende kontrolpolitik. Ligesom behandlerne på krisecentret, så ser de konsekvenserne af de farlige ægteskaber, og får vel efterhånden en aversion imod ægteskabet. Det præger holdningen at være ansat i behandlingssystemet. Men endnu mere interessant end behandleres selvopfattelse af at være de gode, at der en række tabuemner i behandlingssystemet. Skader, som vi behandler dagligt og bruger mange ressourcer på at behandle, nogle gange skader, som sjældent bliver identificeret og sjældent henføres til de omstændigheder, som skabte skaderne. Vi kan kalde dem de tabuiserede skader. Det allerstørste tabu i behandlingssystemet nok at tale om behandlingsskader. Det faktum, at nogle mennesker får det dårligere af såkaldt behandling, end de havde før de kom i behandling. Det ikke noget, som vi ligger og kigger på, og vi taler aldrig om det. Behandling godt, fordi det godt, og fordi vi mener det godt. Men ikke langt under behandlingsskaderne kommer alle kontrolskaderne, som stofbrugere præsenterer i behandlingen. Unge mennesker, som har siddet mere eller mindre isoleret i fængsel i årevis for ikke voldelige narkotikarelaterede forbrydelser.
Kvinder, som er blevet voldtaget igen og igen, fordi de skyldte penge til de forkerte. Overgreb fra myndigheder. Vidner og ofre for tortur og drabsforsøg. Forgiftninger med kontaminerede rusmidler er bare nogle få eksempler på kontrolskader, som vi ser i behandlingssystemet. Oven i dette kommer så barndommens omsorgssvigt, overgreb, som de fleste stofbrugere har oplevet. Det at ville behandle skader som disse, og det at ville afsætte de nødvendige ressourcer i behandlingssystemet, er vældig sympatisk. Men måske ville det være endnu mere sympatisk og endnu mere logisk at identificere de omstændigheder, som genererer disse skader. Der tales meget om skadesreduktion. Jeg foreslår, at vi også taler om skadesprævention. Hvordan tilrettelægge en narkotikapolitik, så disse rædselsfulde kontrolskader undgås? Hvordan undgå, at kommende generationer ufrivilligt inddrages i en narkotikakrig, som de ikke har bedt om? Det må være spørgsmålet. Tak.